Velkommen tilbage. Jeg blev ikke helt færdig med mine elbiler. Men altså, jeg er på en lav førtidspension. Jeg er snart 60 år. Så det er så for mig økonomisk er det jo ikke noget særligt godt valg. Og skal til at have et billån på over 100.000 kroner for at købe en eller anden gammel elbil. Jeg skal gå og afdrage som billån på over 8 år, så er jeg nærmest 70 år gammel. Så er jeg 70 år gammel, og jeg får ikke meget elbil for 150.000 kroner. Man kan få Danmarks billigste Tesla, jeg koster jo lidt under 150.000. Så de der Tesla Model 3 hedder de, som har kørt 250.000 kilometer, sådan noget, kan man bruge for 150.000. Så og de falder jo også i pris. Så og det er stadig mange penge, man kan stadig få meget, og man kan få sådan nogle MPV, sådan 7-sæders MPV og familiebiler kan man få for 50-70.000 og op efter, så bredt kører dieselbiler, som kører rigtig langt på literen. Når de kører over 20 km på literen, hvis de kører mellem 16, hvis de kan køre 16 og 18 km på literen i blandet kørsel, og man er seks mennesker, der deler benzinen, så kan man altså køre helt vildt langt. Jeg har siddet og regnet på det flere gange på sovskyld. Jeg har nogle åbne her, men godt vis. Jeg skal også lige åbne nu, fordi der er nummer 2 og skinner nu. Jeg skal også have noget at drikke. Så hvis seks mennesker en weekend, seks mennesker smider 200 kroner hver af benzin, det er 1200 kroner, divideret 16 kroner liter diesel, ja, det er 75 liter diesel, og så kører 18 km liter gange 18, det er 1350. Det er altså 1200-1300 km, det er altså rimelig langt. Det er mere 1200-1300 km, det er mere end fra Nordjylland til Sønderjylland tilbage igen. Altså man kører fra Skagen af Nordjylland ned til Flensborg og tilbage igen for nærmest 200 kroner, 6 mennesker. Men så skal man også have, man skal have sådan en MPV-bil, som også kan laste over 600 km. Det er ikke noget at have en 7-sæders bil, der kan laste 500 kilo sådan noget. Fordi man kan ikke sidde af 7 mennesker på 500 kilo. Så problemet er med de der moderne MPV-biler, de laster rigtig dårligt. Det kan godt være, at de kører langt på liter, men de kan altså ikke laste, så der kan ikke sidde 700 kilo i. Nogle laster nærmest under 500 kilo sådan noget. Så du måske sidde 4 voksne på. 4 voksne, 85 kilo, og så 3 børn, og så eller du kunne sidde 2 voksne og 5 børn. 5 unge. Unge under 60, mellem 60 og 80 kilo. Så man skal også have sådan en weekendtask. Så man skal have sådan en weekendtask med på 5-10 kilo, med noget skiftetøj og drikkevand. Man skal altså også have noget, man har stadig 6 mennesker, man skal altså også have 20, 30, 40 liter drikkevand. Vand til alt muligt og sådan noget. Og mad og køleboks. Og telt også, og alt muligt ting. Måske også en gummibåd, så en gummibåd kan også godt veje 40-50 kilo. Hvis man skal have en gummibåd med, eller sådan en soppadeboard, kan også veje 15 kilo stykker og sådan noget. Hvis man skal have to og sådan nogle oppuslige soppadeboard, det er også 30 kilo. Så kan man også have redningsveste og padler og alle mulige ting. Hvis man skal have en pøjningsmotor til den gummibåd, vejer 25 kilo sådan en. Sådan en pøjningsmotor mellem 4 og 6 heste.
vejer cirka 25 kilo. De vejer det samme. En 4 hestes punchmotor vejer det samme som 6 hestes af en eller anden grund. Så derfor kan man lige så godt købe på 6 heste. Så klokken er 4. Jeg vil være lidt træt. Jeg har kigget, jeg har jo 700 videoer, jeg har skrevet ned side op og side ned. Jeg synes, det kunne være sjovere at have en bil, hvor man kan sidde mange i. Så det er det billigste Tesla, man kan få til lidt under 150.000, kan man få sådan en billig Tesla. Jeg er ikke færdig med det. Man kan få sådan en Tesla, der har kørt 250.000 kilometer. Så jeg blev ikke færdig, jeg løb tør på strøm. Så det er de der model... Nej, det er fordi det er model 3 blander sammen, fordi model 3 og S er ikke det samme. Du kan også se et tretal, vi leaser et omvendt S. Men det grund af ham der, Elon Musk, han har tosset oven i hovedet, så hans biler skal hedde noget med 6, S-E-X-I. Men det der model E har Ford, det der E har Ford taget, så det kunne ikke blive nummer E. Så jeg er nødt til at et 3 ligner et omvendt E. Men et 3 ligner altså også et omvendt S. Så derfor er det rimelig dårligt at vælge sådan nogle model S og model 3. Så med de der model 3, det er de allerældste, det er dem, de er altså 10 år gamle nu. Sådan en der, den kan man så også få helt ned nu. Man kan få sådan en også under 200.000. Det er så godt nok faldet meget i pris. 165.000 på sådan en. Også kørt 200.000 km og sådan. Så det er stadig, at det er mange penge, fordi og så skal være 8 år, hvis lånene skal være 96 måneder, så. Lad os lige lukke den her elbil ned. Så mens jeg kiggede på de der elbiler, så kiggede jeg på MPV-biler. Jeg har kigget på det mange gange før. Så jeg valgte et par stykker frem. Der er sådan en god Renault Grand Scenic 3. Fra 2014, jeg ved ikke hvilken årgang der. Jeg har min Wikipedia, jeg har den åben der. Der er en 4. generation 2016, den 3. generation. Der er en 3. generation 2009. Og så er der en facelift i januar 12. Januar 12, og så er der en facelift igen i marts 13. En marts 13. Men altså, der er det en Grand Scenic, der er forskel Grand Scenic, og en Scenic er ikke det samme. Så det er en Grand Scenic fra 2010 stykker før facelift. Hvad kan man så måske kende på baglygterne? Sådan ting. Og det er også det, altså, men hvis noget går i stykker der, så skal man altså have en baglygte plastik, der passer til sådan en. Hvor får man lige sådan en baglygte fra? Det er så, og så er der så en 4. generation. Så det er en Grand Scenic 4. generation, der er baglygterne anderledes. Så når sådan en smadrer går i stykker, så skal man altså have fat i sådan en. Et eller andet sted, nu er jeg også meget pæn. Så langt der er ikke noget nu. Og de så lavet, men altså mange af de der Bruyere 2024 nu, mange af de biler, de er udgået, ligesom Ford Galaxy og Ford S-Max og sådan noget, mange af de der diesel MPV, de er altså udgået nu. De er udgået af produktion, fordi bilfabrikkerne ved at omstille deres produktion til elbiler. Så der er sådan en Renault, den kører altså 24,4, jeg er godt klar over, at den ikke kører så langt, men jeg regner med, at den måske ikke kører, måske
17, hvis man kører rigtigt, man kører måske 17-18 km på literen blandet, hvis man kører fornuftigt og sådan noget. Og altså hvis man kører økonomisk, det vil sige, man måske man når man kører ned ad bakker, så man ligger man letter foden på speederen måske, når man triller ned ad bakker og sådan noget. Jeg ved ikke om det kan betale sig, når man holder på lyskryds og sluk sin motor. Tror ikke man skal gøre med en dieselmotor, den er ikke godt at blive tændt og slukket så meget, tror jeg. En dieselmotor. Og man kan høre mange, når jeg holder på lyskryds, der er mange mennesker, de stopper deres motor, når de holder på rødt. Så det har jeg nu ikke tænkt mig at gøre, det er så ikke sikkert, at motoren starter igen. Motor 1 minut lyskryds sparer man altså ingen penge på. Sparer man 1 kroner, så kan altså være lige meget. Så er det altså bedre at lade motoren være tændt. Altså kan være lige meget at spare 20-30 kroner om måneden. Og skal tænde og slukke ens motor 200 gange, så man slider også. Den slider altså også på sin motor og tænder og slukker sin motor hele tiden. Men at den er god for eksempel, fordi den er for først kører den langt. Så den koster kun 300 kroner om måneden. Og der kan faktisk godt sidde 6 i. Jeg kan faktisk godt sidde 7000, men laster over 700, det vil sige, man kan faktisk godt rejse til 6 mennesker. 6 mennesker med lidt bagage og sådan noget. Men altså, du tror, man kan ikke stole 100% på de der lastevner. Min der plastikpind er knækket, så jeg kan ikke rigtig vise, jeg kan ikke nå skærmen. Så er det noget, men altså, alle biler laster forskelligt. Så også den her last er også forskellig fra årgang til årgang, så man skal så virkelig, fordi den hedder det samme, betyder så ikke, at den laster det samme de næste 10 år. Så der har vi en Citroën Grand C4 Picasso, som den kører 25,6, men den laster altså kun 500 kilo. Den laster kun 560 kilo, det bliver altså lidt svært at sidde 6 mennesker i sådan en. Så er der altså ikke mange kilo, det skal også være kilo til, til køleboks og vand og mad og en cykel med. Du skal også have en mountainbike med eller et eller andet. To soppedalbord, der skal også ting og bagage på, telt og sådan noget. Skal der have telt med og lidt sovepose og grill. Grill skal man selvfølgelig også have med, og noget gasblus og forskellige ting og sådan noget. Og vanddunk. Så den duer ikke, jeg har bare lige har den åben nu. Så op der så sådan en anden, en ældre en. Den kører så 25 km på literen. Så den kører så længere end den der Renault. Jeg kan ikke huske, hvad hedder det. Det hedder ikke Renault Clio. Det hedder Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic kører 25,0, men den laster også mindre. Den kører længere. Monique, den kan køre 16-17 km. Hvis den kører 25, Monique, den kører 17-18 km, som man kører økonomisk. Så det bliver ikke særlig mange, så der kan godt sidde 6 mennesker sådan en. Nu skal jeg lige glemme mine lommeregner herop. Nej, det kan også sidde 6 mennesker, smider 1000 kroner hver. Nå, jeg skal bare sige 500 kroner.
kører nærmest helt ned til alberne tilbage igen for 500 kroner værsning. Kører nærmest helt ned til Norditalien, Gardasøen og sådan. Så seks mennesker smider 500 hver. Hvilken ikke har sat mange penge. 6 mennesker, det er 3.000 til benzin. Og det er så ikke benzin, for den kører altså på diesel. De vil da være 16. Det er 187 liter. Bare siger 185 liter gange 18 kilometer. Det er 3.300 kilometer. Skal vi bare sige 3.200 km, dividere med 2. Det er 1.600 km. 2 gange 1.600 km. Eller 2 gange 1.500. Så det er altså fra København ned til Gardasøen. Man er ikke der 1.500 km dernede. Kan man i den her problem er altså 6 mennesker til 645 kilo, det er sådan lige i underkanten. Men der kører langt, det gør man, det er jo ikke altid, man er 5-6 mennesker. Det kan man da godt gøre med 5 mennesker. Det vil passe til 5 mennesker med lidt bagage, kan man godt. Så der er også nogle af de her, der kører 28 km liter, jeg er ikke så langt, der er ikke noget nu. Og den her kører så meget mindre nu, kan jo godt lukke den ned, den kører. Og det er også det billige, kører 19 km liter. Og den laster, rigtig den laster 700 kilo, så den her kan man også. Men den kører så ikke, den kører så måske kun, det ved jeg ikke, men den kører 14 km på liter måske. Kører 19, skulle se, at ja, den kører 14, skulle også regne det ud. Hvis man 6 mennesker smider 500 kroner. 3.000 kroner brændstof, fordi det er 16 kroner liter. Det er 185 gange 14 km liter. Ja, det er 2.550, måske 2.500 km. 2.000, det er 2 gange 1.200-1.300 km, måske 2 gange 1.200. Til gengæld er den også billigere, den er billig, for den er gammel på 2010. Derfor har jeg beholdt den, fordi det er en ældre model. Som man kan få for 30.000 og sådan noget, den koster også meget mere. Koster jo det dobbelte den her. Så det er sådan en gammel en. Og så kan man få den der S-Max, som kører endnu mindre, men den kan så laste nærmest som en minibus, kan laste 900 kilo. Og den kan trække 1,8 tons. Det er den her personbil, der kan laste allermest. Der har jeg set en Audi i et andet, der kan laste 1000 kilo, men det koster også flere hundrede, det koster også en million eller sådan. Nej, der er et eller andet Audi, der kan laste 1000 kilo eller sådan. Jeg kan ikke huske, hvad det er, sådan Audi Q4 Quattro et eller andet sådan. Nej, det er sådan en stor SUV Audi et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det er, sådan en stor en. Det kan laste 1000 kilo eller sådan. Så med den her, men den kan man også få, man kan få dem, der kører længere på literen. Så man kan også søge S-Max. Og så diesel. Diesel. Det er dem, der trækker bedst.
Pris. Så sådan en der kan man få for 15.000 kroner. Så det var ikke mange penge. Og vi skal også lige... Vi skynder os kun privat forhandler. Skal være fordi jeg kommer til at filme privates navn og adresse og sådan. Det var så heldigvis en forhandler der. 15.000. Som det ikke så det er så ikke alt der er forskellige fra. Det er ikke sikkert der kan laste, men den laster garanteret over 100 kilo den her. Gør den så ikke, man laster den næsten, det er også helt vildt meget i forhold til de andre, den laster helt vildt meget godt den her. Så det her kan man sagtens være 6-7 i. Man kan være 6-6 i sådan en og masse bagage. Så den er jo helt vildt, 15.000, så har man sådan en hel minibus. Så den kører ikke så langt på liter, det gør den ikke. Til gengæld laster den helt vildt meget, men der er så ikke så meget forskel. Så den laster 769, og den der Renault Grand Scenic 3 laster 720 kilo og sådan noget. Så kører den altså nærmest 10 meget længere på literen jo. Koster 60.000 den der. Så nu skal, man skal så ikke købe det allerbilligste. Så er det også mærkeligt, den her koster 15.000. Den her koster, den kører dobbelt så meget den anden her. Så man kan også få den sådan en 2 liters. Så der er sådan en 2 liters. Turbo diesel 16,7. Prøv at se hvor den laster. Men der er en af dem der lastede 900 kilo der. Så må lige have den åben igen. Så hvis man skal have noget der skal laste rigtig meget, så skal man have sådan en S-Max. Men det kører så ikke så langt på literen som de andre til gengæld. Prøv at se man kan ligge og sove bag her. Man kan ligge der, næsten før man kan ligge her, selvom de der bagsæder er slået op her. Der er meget plads her, så altså, må man ikke ligge og sove, mens bilen kører. Jeg ved ikke om det var den der. Den der lastede 912 kilo. Jeg kan ikke huske, hvad er det for den jeg kiggede på. Ja, måske den der fra 2011, det er nok den her. Så. Ja, det er den her, så lad os nok gøre den anden ned. Den kører 16,7. Den kører 17,5. Til gengæld laster den helt vildt. Træk 1,8 tons. Så den er på 13. Den er på 12-13, og den er fra 10-11. Jeg skal lige se om den der klods 17.5, lige se om også den kan laste.
Det er sådan en akro-rop, der laster også 912 gør den sikkert. Jamen, den laster endnu mere 917. Så den er på 12-13. Det er sådan en modellov 14. Og det er modellov 11. Og så er det de der modellov 11, 12, 13, 14. De laster de der 900 kilo der. Så, men det kan man søge også på Wikipedia, så er jeg mulig at åbne her. Men de der, de kører ikke så langt på literen. De der S-Max. Det er meget gode at bruge, fordi man kan se, hvornår der er generationsskifter, man kan se, hvilke generationer, og når der er facelift. Så de er røget ud af produktion i år 2023, så de er stoppet. Så det er første generations 2006. Sådan en første generations. Så er der facelift, det eller andet står der også. Står ikke lige, hvornår det er. S-Max Titanium, den er så lidt mere sporty i det. Så er den anden generation på 2000. Det er så en anden generation. Så den der på 2013, det er så en første generations. Men lad os komme videre. Ah, den er på 14. Modellov 11-12. Modellov 11-12, 13-14. Det er den, der laster 900 kilo. Så den er på 2-14. Vi lige lukker den anden ned. Så de laster 917 kilo, laster dem nærmest som en minibus. Så det kører sig desværre ikke sådan særlig langt. På skængel kan der så også sidde 7 i. Du kan sagtens sidde 7 i med bagage. Du kan veje 6 med meget bagage. 6 med 300 kilo bagage. Så du kan både have to mountainbike med og gummibåd og alt muligt mærkeligt, og camping, telt og alt muligt. I sådan en der. Det er sådan en rigtig familie, men altså økonomisk er den ikke i forhold til den, den er billigst. Men det er den, der er, det kan godt være den kører, men det skal, jeg har ikke noget kørekort, så man skal ud og prøve. Så den koster 6.600 om året, den anden koster halvdelen. Så den koster nærmest halvdelen. Koster 300 om måneden at køre nærmest 10 km længere på literen. Og så laster den en lille smule, det kan man altså godt leve med så. Den laster lidt mindre, det gør den. Den kører den også, så er meget billigere. Og, men altså det er noget man skal ud og køre. Man skal ud og prøve at køre i dem jo. Hvilken en man kan lide at køre i. Og så kan det jo så være, at man er, lige, så er lidt ligeglad med, at der er lidt dyre, fordi den kører meget bedre måske. Det kører bedre, plus